Ja, så jeg prøver at hoppe lidt. Jeg vil godt finde på at komme over snart. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan jeg har det indvendigt i hovedet. Fordi jeg har det der med, at jeg får det med far. Og det er med at gå ud i solen. Og bare det bliver jeg ikke. Der er ikke noget. Jeg har virkelig ikke styr på, det vil det. Det er jo nemlig en anden vigtig faktor, og ser vi over tilbage, jamen, så er det fællesudspil for 10 kroner i løbet af året. Men her i løbet af de sidste 3 år, så er der blevet... Og så vil du skyde din hund? Nå, der er jeg lige i en åndssvagt træning. Hvorfor? 2 gange ekstra. Hvorfor det? Så jeg gik ned til Stien, så var det mere, at kunne gå ned til plejehjemmet. Så fordi jeg ved ikke, hvad der skete, fordi jeg var meget fuld af kørt. Så der vil vi vende om, ikke? Så vi går hjem. Så er det samme træ lige i 2 gange stigning. Og så gjorde det fandme. Så gik jeg ned i morges, så skulle jeg så lovede mig at sige, at jeg ikke skulle drikke så mange bajer i dag. Og hvis jeg havde drak bajer, så skulle jeg rulle lidt af. Det går ikke så godt, hva'? Jo, jeg har en god undskyld. Så sagde jeg til mig selv, at jeg blev lidt for påvirket i formiddag, at det kunne være, jeg synes. 44-årige kvinde ja, normalt går svingerne ikke rundt, så der har nok været 3. En 17-års søn og en 7-årig datter. Grundlovsforhøret blev afholdt for lukkede døre, og derfor betyder Sønderjyllands politi ikke kommenterer. I dag blev et helt nyt stort havsvømmebassin indviet ved Esbjerg Strandpromenade. Der er tale om en havpool, og derfor kommer vandtemperaturen ikke over havets temperatur. Poolen vil i en startperiode frem til den 15. september være åben dagligt fra 10 til 17. I indkøringsperioden vil der være en livredder på stedet. Herefter sker badning i havpoolen på eget ansvar. Det kan være en hase, kan du snige filmer. Du må putte den på nettet, hvis du ved, men jeg skal se, om det filmen først. Er det aftalen? Det har jeg sagt selv før.